Hej alle sammen, og velkommen til min YouTube-kanal. Så i dag bliver det sådan min første dag i stalden. Men ja, så det bliver lige en dag i stalden. Så nu går jeg lige nu ud og finder noget morgenmad, som jeg så kan spise. Jeg valgte at tage en yoghurt med passionsfrugt og et eller andet, men den er i hvert fald rigtig god. Så tager jeg bare lige noget mascara på, eller så ligner jeg en død rotte. Så ja. Og nogle gange tager jeg også lige noget læbremad på, fordi mine læber er helt sådan tørre. Så er det egentlig bare at få sko på, og så ned i stalden. Da jeg gerne vil komme ud i stalden tidligt, så ja. Så skal jeg lige bare låse min cykel op, så det er bare hvad jeg gør nu. Så jeg skulle lige hurtigt op til min far for lige at hente nogle andre ting. Og skifte sko og få en ny jakke på, så det var bare det jeg gjorde. Så fik jeg gået igen med nogle nye sko og en ny jakke, så ja, så var det bare at komme i stalden. Så nu er Elin kommet i stalden. Det er det, vi gerne lave en dag i stalden. Ja. Nu er du allerede med. Er du spillet? Nej, det er den her. Den er våd. Så nu siger jeg bare lige hej til min pony, og han er rigtig cute og rigtig sød. Godt, så nu går vi bare lige i gang med at strile. Ja. Så nu kører vi i metro. Godt. Så lige nu er vi i gang med bla bla bla. Det her. Vi lige fjernet nogle svampe. Og badekarret er blevet 10 gange bedre. Sådan her. Ja, så. Ja. Godt, så nu har vi lavet sådan ikke rigtig noget arbejde. Men sådan, ja. Ja, men nu går vi lige på toilettet, fordi jeg skal pisse. Så er det rigtig godt. Guys, jeg Kom, hold lidt på mig. Okay. GoPro. GoPro on me and my horse. Okay. Disclaimer, do not shut down at the hill. Okay, der er lidt køs til. Det er fint. Nu er der GoPro. Godt, så nu, jeg glemte lige at sige, at vi gik i gang med at ride her, hedder det. Så ja, lige nu var vi bare i gang med at skridte varm, og Mulle, han var rigtig sød. Rolles telefon, det er en 13 mini. Ja. Den der Agnes, der har fået sin egen. Og hvad er det for en?
Hej, Mulle. Ej, no. Ej. Ej. Ui. Ej. Mulle. Godt. Godt. Flot, flot, flot. Godt, godt. Så bare træs ned. Den er rigtig, den er rigtig. Jamen, det må du bare gøre. Det er hans eget problem. Det forstår jeg godt. Saturday through Sunday, Monday through Sunday, yo. Godt, så havde jeg glemt at sige, at jeg var kommet hjem. Det gjorde jeg her for en time siden, og alt muligt. Og min pony, han hedder Mulle Hvidt. Han hedder bare Mulle. Vi kalder ham for Mulle, men han var fandme frisk i dag. Han bukkede, og jeg blev smidt af en gang og alt muligt. Men det er det, der sker nogle gange, så. Ja, det var bare. Ja. Så det var egentlig bare alt for den her video. Så vi ses i lidt fast på min næste. Hej hej!